sammen og velkommen til den her video. I dag har vi en gæst med. Emilie. Og vi skal lave en chili challenge. Ja, fordi sådan... jeg har rundet 10 subs. Ja. Okay, men det er kun sådan nogle mega små nogle, men de er mega stærke, siger min mor. Og de er tørre. Min mor siger, de er mega stærke. Så det... Og vi har noget mælk her. Ja. Og vi skal egentlig bare spise det her. Et stykke chili. Ja. Okay. 3, 2, 1. Okay, jeg må godt få ud. Med kongen. Sæt det der. Min hals brænder, min tunge brænder. Au! Det smager lort. Min tunge brænder. Jeg har taget lidt deri, det hjælper. Jeg brænder. Au! Au! Og det brænder. De må have ret. Og du fik et stort stykke. Det brænder seriøst. Og det brænder kun den ene side. Det gør ondt. Ej, min læbe nu. Jeg kan have det væk. Jeg kan ikke tykke. Det kan pisse ondt. Au. Jeg vil lige få det værre, end at forstue foden. Au. Ej, jeg aner ikke, hvor jeg har spyttet henne. Det gør ikke lige så ondt, som det har gjort før. Og det bliver den mælk af. Au, det kan kun ondt i den ene side. Jeg tror ikke. Brænder de sådan stadig? Hvad heller det der mælk der? Ja, det er bare helt varmt rundt. Hvor bliver der mælk af? Hallo, du har spist det mindste. Jeg tykker på det længere tid, ja. Ja. Og her var der nogen, der spillede. Ja, vi skal huske på, hvor vi spiller det derovre. Det er varmt. Det brænder kun af højre side. Jeg gør. Jeg har de sår lige der. Det er dårligt det der. Vi tænker godt med. Min læbe brænder. Hvordan får man det til at gå væk? Det gør ikke ondt med på mig. Gør det nu. Og jeg fik det andet stykke. Jeg fik det største. Okay, mit er ved at være væk nu. Okay, vi skal lige have den. Hvis jeg alt for sine følgere og abonnenter. Alt for sine abonnenter. Ja. Så skal vi lige have sejrstansen på en trampolin. Mit er ved at være.
Kom lige herned. Jeg tror ikke noget. Jeg tror ikke sidde med, der er vand går det hele. Det var alt for den her video. Jeg er virkelig taknemmelig for alle de 10, 12. Ja. 12. Nu har jeg 12. Og jeg er glad for at lyne 15. Ja. Og ja, vi håber virkelig meget, at jeg kunne lide den her video her, for det var virkelig udfordrende. Ja, og Det gjorde fucking ondt. alt for sine følgere og abonnenter. Ja. Ja. Alt for jer. Ja. Kan du sige farvel, Emilia? Vel. Hej hej.